Hej, Daisy. Kuk-kuk. Hvad så? Jeg ved godt, der er mørkt lige her, fordi vi står lidt i modlys, og hvad ved jeg? Der er en tydelig utilfredshed. Og den går ud på, at deres sædepinde har de simpelthen smidt ned. Og den er lige sat op, og det skal man selvfølgelig råbe hurra for, eller hvad man nu gør. Det er godt, Daisy. Kuk-kuk. Ja, kuk-kuk. Det er godt, Sesam. Men jeg synes, I skulle have fuld udblæsning og høre, hvordan en ar, den kan lyde.